Værsgo, Hjalmar. Hjalmar har været rigtig god i skolen i dag, så han fortjener et stykke chokolade på hende. Vi står her efter skole for at finde folk og belønne deres gode skolearbejde med et stykke chokolade for at vise, hvor fucking flinke vi er. Så nu står vi bare her og venter på, at der kommer nogen ud